Jeg hedder Mathilde, og jeg er 17 år gammel, og jeg har haft angst. Min angst den startede ud med bare at være på forskellige ting. Jeg var bange for, at min mor gik, og jeg var bange for, at ting blæste væk. Men mere og mere, som jeg bliver ældre, der kredsede den så mere og mere ind om sæbe. Angsten den startede helt stille ud med, at det bare var svært at gå i bad og vaske hænder. Men det tog mere og mere til, og jeg blev bange for at være ude på gaden, fordi folk brugte sprinklervæske. Jeg blev bange for at være hos min familie, fordi de havde sæbe, og jeg blev til sidst så bange, at jeg ikke kunne gå i bad, så jeg blev nødt til at gå i bad ude på græsplænen med vand fra en vandslange og vaske hår, altså uden sæbe, fordi jeg ikke kunne bruge sæbe, og hele min verden bare drejede sig om at undgå sæbe. Jeg ved ikke, hvorfor det sætter sig på sæbe, men den logiske grund, vi kan finde til det, er, at det er, fordi jeg har også autisme, og det, der har en sanseforstyrrelse, som hører med til den, og det har egentlig gjort, at når jeg har været i bad med sæbe, så har det været for kraftigt, men fordi jeg kun har været 11 år gammel, så har jeg ikke kunne fortælle, hvorfor det egentlig har været for kraftigt, så derfor har jeg bare fået lavet den kobling i hjernen, at det er fordi, at sæbe er farlig. Angsten for sæbe, den betød, at jeg var meget isoleret. Jeg røg ud af skole, sådan den normale folkeskole, og ind på behandlingsskole og ud igen. Og jeg mistede rigtig mange venner, fordi de ikke kunne forstå, hvorfor jeg var bange for sæbe. De kunne ikke sætte sig ind i det. Jeg synes bare, det var ulækkert. I den periode, hvor jeg havde angst, der havde jeg det. Der var rigtig frustreret over det. Jeg kunne ikke sætte ord på, hvorfor i de første mange år, der kunne ikke sætte ord på, hvorfor jeg egentlig var angst. Og hvorfor det var sæbe, det drejede sig om. Og så var jeg egentlig også, jeg var 100 på, at jeg var af alle andre mennesker, ikke havde opdaget, at sæbe var farlig, og jeg var den eneste, som altså, havde opdaget, at sæbe faktisk var farlig. Da jeg så endelig sådan fandt ud af, det er faktisk mig, der har været galt på den, det er ikke resten af verden, der har været galt. Det er ikke sæbe, der er farlig, det er bare mig, der har lavet en forkert kobling på det. Så var det meget befriende sådan, at se verden med en helt ny måde, at kunne være sammen med sin familie og kunne starte det der ungdomsliv op igen. I dag der kan jeg kan godt gå i bad, jeg kan godt sådan, jeg lever et normalt liv som andre unge mennesker. Men angsten vil stadig altså, sidde i mig. Lige meget hvad, tror jeg aldrig, jeg bliver sådan helt rask for at se, for jeg tror altid, det vil sådan, jeg har brugt 6 år af mit liv på det, og jeg kan ikke bare slippe det igen, så det er meget an på, hvis jeg er meget stresset eller meget presset, så kan det godt blusse op, men jeg har lært så mange strategier og har arbejdet så meget med mig selv, at jeg godt kan få det ned igen, uden at det når at sådan gribe alt for meget om sig. Nu der lever jeg af at blogge og skrive om det og holde foredrag om det, og det gør jeg egentlig på baggrund af, at jeg rigtig meget ønsker at bryde sådan tabuet om det, om at der er rigtig mange, der lider angst, og vi hører meget om social angst og angst for altså separationsangst og sådan, men vi hører ikke om angst for sådan for eksempel sæbe eller kuglepenne. Jeg vil gerne sådan sætte fokus på, at man sagtens kan have angst for sæbe og komme ud af det igen, eller angst for andre ting, som er så mærkelige. Du kan godt være syg af angst og være så syg, at det ser helt håbløst ud, men at der er lys for enden af tunnelen, og det man skal bare nå derhen til, og det er en kamp, som skal kæmpes, men man kan godt komme ud på den anden side og få et velfungerende liv. Jeg holder foredrag både for skoler og for unge, som selv står i det, og for unge, som ikke kender til angst, men som bare vil lære mere om det, og for fagfolk og for pårørende. Og jeg rejser rundt i hele landet med mine foredrag, og jeg kan bookes på min mail.